Så er jeg lige kommet på vandet. Der kommer lige nogle dønninger ind her. Jeg er lige kommet på vandet klokken 7:30. Og der er ikke meget vind her til morgen. Det er fandme lækkert. Det er lidt overskyet. Det var fint nok, jeg fik rigeligt med sol i går. Jeg var rødhåret satan, så der skal ikke så meget til, før jeg bliver forbrændt. Så, men det tog alligevel 1,5 time at pakke ned her til morgen. Jeg stod op klokken 6. Så nu må jeg hellere få knaldt nogle kilometer af, mens det er godt vejr. Så holder dagens første bil her ved Påø. Jeg har været på vandet et par timer, roet 11 kilometer. Det er perfekt vejr. Der er en let brise, så det er fandme skønt. Der er ikke rigtig noget dyreliv. Jeg har set nogle svaner og nogle ænder, men ellers har jeg sgu ikke rigtig set noget. Men nu er jeg spist færdig, og så vil jeg komme videre. Så har jeg lige fået lidt at spise. Holdt den efter 23 km. Lidt nord for Spotsbjerg. Så man føler så helt henkastet til Alaska med sådan en hytte. Det er godt nok for smukt her. Men
Jeg kom i land her ved en 3:30-tiden og fik roet 35 km. Og så tager jeg en lang tur i morgen på en 45-50, og så slutter turen af i Rudkøbing. Det har alt i alt været en super god tur i dag. Det blæste lidt, men der var fralandsvind, så det var okay. Og så, jeg ved sgu ikke herude på østsiden af Langeland. Selvom vandet kan være fuldstændig fladt, så kommer der alligevel nogle store dønninger ind. Men det var fint. Og nu ligger jeg heroppe ved Charlottenlund. Og jeg tror, at vejret det skulle blive fint i morgen. Det skulle blive nordenvind, så de første 13-14 kilometer, der roer jeg lige op i vinden. Men så får jeg så også rygvind hele vejen hjem. Så det er fantastisk. Men vi kan lige prøve at kigge på kortet, hvor jeg har roet. I dag der roede jeg herfra, led lidt nord for Lytteposten. Og så hele vejen op her, op forbi Spotsbjerg heroppe. Og videre herop til Nedergaard. I morgen der får jeg jo så vende lige snuden herop, indtil jeg runder herop, og så har jeg så rygvind hele vejen hjem. Så jeg tænker, at det skal nok gå. Yes. Ja. Lige i skabet.